top 10! Der er dobbelt espresso til at finde fatbønner, hvis han kører top 10. Og Simon han kører som om det er på dollarprinsessen. Hun er bare lavet. Ikke at sige noget er også at sige en del. Det var her Egan Bernal, han fandt sin karriere. Godt så, Billy! Gør en test, hvis du har gode ben! Gå klappen ned, så gå klappen ned! Gå klappen ned, så gå klappen ned. Go, godt så! Hun er da pisse til ham. Det gider jeg ikke høre på. Det er fandme dyrt. Det er ikke rigtig rytter. Det var sgu ikke gået. Det var sgu ikke gået med Roahabus. Han har sådan lidt en ryg som en hund, der står og laver en pølse. Kom så, Billy! Kom så, Billy! Fed dag, fed dag. Den er fra Lady og Vagabond. Og ud fra... Jeg skal bare have Dannebro, boys. Fædrelandet. Jeg sagde til John, han bare skulle træde pedalerne. Jeg er stolt medlem af DF, ikke? Pia Kjærsgaard. Det er godt, vi er Andorra. Skal du have en gel med hjem? Meget lige. Det er ikke godkendt. Dårligt.